Anne Frode Andersen. Jeg er uddannet akkordeonist, egentlig fra Norge, men studerte i København hos Mogens Allegaard. Der mødte jeg faktisk, eller jeg studerede faktisk sammen med Christian Martinez, som Esbjerg Ensemblets slagtespiller. Og da han begyndte herovre, så lavede vi nogle ting sammen. Han spilte blandt andet Skrøve til min debut, kan jeg huske, da var han lige startet. Så igennem ham fik jeg kontakt med Esbjerg Ensemble. Arbejdede lidt for dem, blandt andet deres festival. Og så blev jeg faktisk også ansat senere hen som deres producent og kunstnerisk leder. Og så har jeg faktisk hele tiden, eller hele i den periode, også spillet meget med dem. Så det er en historie, der går mange år tilbage. Over 10 år faktisk. Spiller meget kammermusik, indimellem nogle soloopgaver, men jeg synes faktisk, det er sjovest at spille kammermusik. Og i det sidste har jeg også lavet ret meget opera, faktisk. Børneforestillingerne også. Ja, opera, blandt andet med Esbjerg sammen det sidste. Vi lavede Peter Bruns halløj i firmaet her i efteråret. Det var også rigtig sjovt.